Og jeg har faktisk ikke tænkt over det, før jeg skulle være med i den her podcast. Jeg har altid tænkt, at hvis jeg omtaler mig selv som værende en, der har et handicap, hvad så med dem, som ikke kan gå, eller ikke kan se, eller ikke kan høre, eller altså dem, som er anderledes ramt, hårdere ramt med et handicap, end jeg er. Mit navn er Felix Schmidt, og i en alder af 45 år fik jeg diagnosen ADHD. Men betyder det så egentlig, at jeg har et handicap? En undersøgelse viser, at mere end 8 ud af 10 af os har en relation til en person med et handicap. Men samtidig mener mange af os, at de fleste danskere er usikre på, hvordan de skal omgås mennesker med handicap. I denne podcastserie vil jeg forsøge at blive klogere på handicap ved at invitere gæster hjem og tale med eksperter, så vi sammen kan undersøge, hvornår et handicap er et handicap. I dag får jeg besøg af Rosa Lund. Rosa er folketingspolitiker, og så lever hun med den kroniske sygdom sklerose. Vi skal tale om, hvordan det kan være, at hun ikke ser sig selv som en, der lever med et handicap, og hvordan hun egentlig forholder sig til, at sklerosen jo bliver værre i fremtiden. Vi skal også omkring, hvad hun mener, vi som samfund kan gøre for bedre at inkludere mennesker med handicap. Velkommen til Er det et handicap? Rosa Lund, velkommen til Gentofte. Tak. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg har lidt travlt for tiden. Jeg kan godt mærke, at det er sådan lige lidt for meget lige nu, men jeg har det godt. Tak fordi du ville være gæst i dag. Tak for invitationen. I denne her lille podcast-serie, og bare lad os starte med din, du siger diagnose, jeg siger handicap. Ja. Hvad fejler du? Jamen, jeg har multiple sklerose. Attackvis hedder min skleroseform. Der er 3 forskellige, ikke? Eller Jeg tror 4? faktisk, der er 4, ja. Men jeg er lidt usikker. Ja, men så vidt jeg ved, så den attack, det er den, der er den mest aggressive? Nej, det er den, der hedder primær progressiv sklerose. Jeg synes altid, det er sådan... Jeg er altid meget påpasselig med at sådan sige definitionerne, fordi jeg ikke er sundhedsfaglig. Og derfor er jeg altid bange for at komme til at sige noget, der er forkert. Altså, hvis jeg har sagt et eller andet, og så sidder der nogen derude og er sådan... hvad hvis min sklerose udvikler sig i den retning, og Rosa Lund har også sagt. Og, jeg er i hvert fald selv sådan en, som bliver lidt skræmt og i tvivl, når jeg hører folk, som ikke er sundhedsfaglige personer, sige noget om min diagnose. Altså, så er der nogen, der har læst et eller andet. Når jeg har læst, man kan spise sig fra en sklerosediagnose, og så bliver jeg helt sådan her, what, kan man det? Hvor har du læst det henne? Og så går jeg ud på skleroseklinikken, og så siger de, det kan man ikke. Så er man lige gået og troede, der var noget, der kunne hjælpe, og så var man det lige gået og troede, der var en plan, ikke? Så derfor er jeg selv meget påpasselig med, ligesom sådan, ja, når jeg ikke ved nok om det. Okay, men så lad os, fordi det ved du i hvert fald. Hvad er sklerose? Det er en sygdom på nervesystemet, en autoimmun sygdom, på nervesystemet, som lammer nervebanerne. Den viser sig ved hvide pletter i hjernen. Altså, det er det, man kan se på scanningerne. Så jo flere hvide pletter, man har på sin hjerne, jo mere ens sygdom udvikler sig. Altså, jo mere fylder den. Og det er også sådan, at lægerne måler, om der er liv i ens sygdom, om om den udvikler sig. Det er også sådan, man måler, om medicinen virker. Det er, at man ligesom siger, kigger på forskellige scanningsbilleder over tid, ikke? Og jeg har flere hvide pletter på hjernen nu, end jeg havde, da jeg fik min diagnose. Og hvad vil det så sige? Hvordan kommer det til udtryk? De hvide pletter, hvad gør det ved dig? Jeg er der i sygdom, hvor jeg har perioder, hvor jeg bliver meget, meget træt. Og når jeg er rigtig stresset, altså når jeg har rigtig travlt, så kan jeg faktisk mærke sådan mine første attacks. Jeg opdagede jo min sygdom ved, at jeg blev lam i venstre ben. Altså du vågnede en morgen, og så var du lam? Ja, jeg var faktisk... jeg havde været i byen med nogle venner, og vi havde drukket os rigtig fulde. Og så skulle vi hjem, så kunne jeg gå. Og så tænkte jeg sådan her, okay, hvor fuld er du? Men fint nok, jeg var åbenbart for fuld til at gå, så jeg tænker, jeg tager bare en taxa hjem. Tager en taxa hjem for ligesom sådan stavrede mig selv op ad trappen, og tænker, nu skal jeg bare lige sove den her brænder ud. Det kan jo ikke passe, at jeg ikke kan gå. Men jeg kunne ikke gå, heller ikke dagen efter. Eller dagen efter igen. Så
det gik jo op for mig, at det var noget andet, end at jeg bare havde været for fuld. Ja, det var sådan, jeg fandt ud af det. Og da jeg så fik førligheden tilbage, altså jeg kan jo gå i dag. Ja, det kommer og går, eller så kan du være i en periode, hvor at du har et eller andet, og så forsvinder det igen? Ja, eller? Hvis man er heldig, forsvinder det igen. Men man kan også risikere, at når det først kommer, så bliver det der. Ja, det kan man. Jamen, hvordan i alverden lærer man at leve med det? At have den uvished? Det vil jeg gerne vide. Så hvis du snakker med nogen, der ved det, så giv lige et heads up. Fordi jeg ved ikke, hvordan man lærer at leve med det. Jeg synes, det er rigtig svært, og jeg synes, det er rigtig hårdt. Altså, den måde, jeg håndterer det på, tror jeg, er meget, jeg har meget sådan en, jeg skal nå alting. Så jeg vil gerne nå at se de steder i verden, jeg gerne vil nå at se. Jeg vil også gerne nå at ændre verden. Altså, det er vigtigt for mig at lave det, jeg laver, og sidde i Folketinget. Det er noget af det, der giver mig allermest energi, og det ved jeg jo også godt, at det er ikke sikkert, at jeg kan fortsætte med det, ikke kun på grund af Enhedslistens rotationsordning, men også fordi jeg ved ikke, om jeg bliver ved med at have energi i min krop og i mit liv til at arbejde 60 timer om ugen. At det skal jeg lige skynde mig at sige, det ved jeg udmærket godt, at det er ikke alle mennesker med sklerose, der kan det. Men den tapper jo også lige ned i, hvad kan man sige, fordommene på en eller anden måde, ikke? Præcis. At så tror man bare, at fordi at det er sklerose, så har alle det på samme måde. Du siger, at du med din sygdom oplever sådan en funktionsnedsættelse? Ja, det er ikke så slemt endnu. Jeg banker lige under bordet her, ikke? 713. Når jeg er rigtig træt, og når jeg ligesom er presset, jeg kan i virkeligheden bedst beskrive det som om, når andre mennesker kender det måske som, når de kan mærke sådan, jeg bliver syg lige om lidt. Altså lige om lidt får jeg influenza. Eller når de har tømmermænd. Det er ikke sådan tømmermænd på den der måde, hvor man kaster op, men hvor sådan ens krop er træt. Altså jeg har nogle gange sådan, hvor min krop er lige sådan, det føles som om den er lavet af skumfiduser. Altså den er bare sådan slap. Og så har jeg jo været lam i venstre ben, og det betyder, at jeg har rigtig dårlig balance. Så jeg hælder lidt til den ene side. Jeg tror ikke, man kan se det. Altså min skomager kan jo se det på min hæle. Men når jeg skal ned og have repareret min sko, det betyder også, at jeg nogle gange går ind i ting. Altså fordi jeg hælder lidt mere til venstre, end jeg selv tror. Altså ikke kan afstandsbedømme, hvornår så går der er jeg en dørkarm, og hvornår... For eksempel, ikke? Hvor kom den fra? Jeg synes ellers, jeg havde styr på det. Oplever du i forbindelse med den funktionsnedsættelse, at der er nogle barrierer i samfundet, du ligesom ikke rigtig passer? Altså er der noget, hvor samfundet så ikke helt tager hensyn til, at du har den sygdom, du har? Nej, det synes jeg ikke. Og så alligevel, jeg tror, at det der med, at man ikke kan se på mig, at jeg er syg, det gør, at der er jo nogle situationer, hvor jeg skal forklare det, eller fortælle det. Og der er også nogle situationer, hvor jeg skal fortælle det til mig selv. Hvor mine venner jo er meget sådan, når jeg siger til dem sådan, jeg kan ikke det her, fordi jeg har dårlig balance, eller jeg kan ikke i dag, fordi jeg er rigtig træt, eller jeg skal tage medicin i dag, så derfor ved jeg, at jeg kommer til at være træt i morgen. Så de er sådan her, ja, det ved vi godt, Rosa. Måske siger det også mest til mig selv. Så jeg oplever ikke på den måde, der er barriere, men det der med, når folk ikke kan se, at man er syg, og så alligevel er sådan jeg bliver snart 37, i slutningen af 30'erne, som jeg er, og så for eksempel sætter sig ned i bussen, og ikke rejser sig, når der kommer nogle andre. Så nogle gange kan jeg bare ikke. Det er svært, at det lyder jo som en lille ting, men altså, det er svært for mig at holde balancen i 5C, for eksempel. Ja. Så derfor vil jeg gerne sidde ned, fordi så falder jeg. Og det kan man ikke se på mig. Så skal man forklare det til folk. Og så føler man jo som et virkelig dårligt menneske, fordi hvem vil ikke gerne rejse sig for hende, der er gravid, for eksempel. Hun har jo også brug for at sidde ned. Eller for en ældre herre, som man også godt kan se, okay, det er heller ikke nemt for ham at holde balancen i 5C. Så for mig er det på den måde, er det små ting, synes jeg. Rosa er ikke alene. Sklerose er en progressiv sygdom, fordi anfaldene, de såkaldte attacks, kommer oftere med alderen. Rosa fortæller selv, at hun ikke er vant til at se sig selv som et menneske med handicap, og at hun har været i tvivl om, hun overhovedet har et handicap. Her adskiller Rosa sig faktisk fra mere end en tredjedel af befolkningen.
For i en ny undersøgelse foretaget for det Centrale Handicapråd og Danske Handicaporganisationer, så er det hele 37% af danskerne, der selv mener, at de har et længerevarende helbredsproblem eller handicap, herunder en psykisk lidelse. Men hvis man skulle kigge sådan på definitionen af et handicap, altså FN's definition på handicap, så er det funktionsnedsættelse plus oplevelse af barriere i forbindelse med den funktionsnedsættelse, altså ude i samfundet. Ja. Når du omtaler din sklerose, så omtaler du det som en sygdom. Ja, Du omtaler det ikke som et handicap. Nej, det gør jeg ikke. Men det er jo per definition et handicap. Jamen, det er det. Og det er det, der er så underligt. Og jeg har faktisk ikke tænkt over det, før jeg skulle være med i den her podcast. Jeg har faktisk altid tænkt det omvendt. Jeg har altid tænkt, at hvis jeg omtaler mig selv som værende en, der har et handicap, lever med handicap, hvad så med dem, som ikke kan gå, eller ikke kan se, eller ikke kan høre, eller altså dem, som er anderledes ramt, hårdere ramt med et handicap, end jeg er, så tænker de, nu går Rosa Lund rundt der og siger, at hun er handicappet, og hun har fandme høje hæle på hver dag, og hun arbejder 60 timer om ugen. Jamen, det er sådan den ene barriere, jeg har. Ikke? Det er sådan, hvad hvis jeg kommer til at gøre mig til... Jamen, jeg kan ikke forklare det, fordi den anden barriere, jeg så har, det er, at jeg kan også mærke, at det ikke er et prædikat, jeg har lyst til at have. Så har jeg tænkt meget over, hvorfor har jeg ikke lyst til at have det prædikat? Og det, tror jeg, handler rigtig meget om, af samme grund til, som jeg faktisk ikke sagde til nogen de første 6 år, jeg havde diagnosen, hvor jeg også sad i Folketinget. Der var det en stor hemmelighed. Jeg kan huske, jeg var på sådan en udvalgsrejse, hvor jeg sådan gemte min medicin. Jeg tog sådan nogle dumme sprøjter. Det gør jeg sådan set stadigvæk, men det er kun en gang om måneden nu. Men hvor jeg sådan gemte dem. Altså sådan, jeg gik bevidst først igennem security efter de andre. Fordi man skal jo tage den op, fordi der var ikke nogen, der skulle spørge til det. For jeg havde ikke lyst til, at folk skulle vide, at jeg var syg. Og det, tror jeg, hænger rigtig meget sammen med den måde, vi ser på syge mennesker og mennesker med handicap i samfundet i dag. Men lad os lige vende tilbage til den der, fordi jeg har ADHD, og det er også på listen over, det er et usynligt psykisk handicap, og det er også forbundet med en vis form for funktionsnedsættelse nogle gange, og i den grad også med nogle barrierer i samfundet, som kunne være på en anden måde, så det vil være nemmere at leve med det, jeg har. Men jeg kan heller ikke overhovedet finde sådan fred med at skulle kalde mig selv for handicappet, selvom jeg godt, og specielt i forbindelse med de her programmer og min egen diagnose og dykke ind i det, godt kan se, at jeg er i den kategori. Men jeg har det jo på samme måde, at det kan være svært nogle gange at forholde sig til noget, som nu har jeg så levet med det altid. Det kan godt være, at jeg først har fået diagnosen sent, men jeg har jo altid været der. Men bare det overhovedet at skulle sætte sig selv i kategori med mennesker, man føler har mere behov for hjælp, eller mere behov for forståelse i samfundet, end en selv, kan være svært så at erkende, at man selv er handicappet. Så det forstår jeg så godt. Men det er jo også det, der nogle gange kan stå i vejen for, at du kan sætte dig selv i den gruppe af mennesker, og rent faktisk måske være med til at fjerne nogle af de barrierer. Nu er du selv et offentligt menneske, jeg er et offentligt menneske. Man kunne gøre rigtig meget på den her front ved at vedkende sig sit handicap, i stedet for at prøve at pakke det ind i, det er en sygdom. Forstår du? Ja, jeg forstår totalt. Jamen, jeg tror, jeg vil være for bange for at gøre det modsatte. Og så tror jeg også, det handler rigtig meget om sådan, om den måde, jeg ser mig selv på. At jeg tænker ikke, at det er rart at leve med et handicap. Det er heller ikke, fordi det er rart at leve med en sygdom. Men på en eller anden måde, så er det en måde, hvor jeg bløder det op for mig selv. Fordi jeg jo mest ønsker, at jeg ikke var syg. Og jeg lyver mig også nogle gange rask i den forstand, at jeg har behov for at bevise, at jeg godt kan, selvom at jeg, så lad os kalde det et handicap, ikke, lever med et handicap. Så er jeg sådan, jeg kan i hvert fald godt sidde til den her natteforhandling, eller jeg kan godt tage flere arbejdsopgaver på mig, eller jeg kan godt håndtere det her. Men vil du ikke hellere ønske en verden, hvor at dem omkring dig tog hensyn til, at du havde det handicap, i stedet for at du prøvede at lade som om du ikke havde det, fordi så tror du passer bedre ind i systemet, eller verden, eller dine omgivelser? Jo, det vil jeg, men det er også fordi, jeg har sådan et... Det er nok også derfor, jeg laver det her, det jeg laver. Men altså, jeg har sådan behov for at prove them wrong. Jeg kan huske, da jeg fik min diagnose, så var jeg hos sådan en kostspecialist, og han sagde til mig, ja, men hvis du har sklerose, så kan du ikke sidde i Folketinget.
Og jeg vil også anbefale, at du stopper med at løbetræne. Du må maks løbe 5 kilometer. Og så blev jeg så... Må man bande i den her podcast? Så blev jeg så pissesur, at jeg løb en halvmarathon i Palæstina. Altså bare i protest? I protest? Jamen tænk, hvad det kan føre til. Men med lige præcis din sygdom, så kan du jo være stensikker på, at det udvikler sig. Det kan jeg nemlig. Og du ved, at på et eller andet tidspunkt ude i fremtiden, så kommer du til at have behov for en anden hjælp, end du får nu. Det. Og du kommer til at være et andet sted, og det er muligvis dig, der skal ned og hente det fucking handicapskilt til din bil nede på kommunen, og sætte det i forruden, og så kan du ikke skjule det længere. Nej, det er det. Ja, og måske vågner jeg i morgen og ikke kan gå, og så kan jeg ikke skjule det længere. Og måske vågner jeg i morgen og kan ikke se, og så kan jeg ikke skjule det længere. Det er jeg meget bevidst om. Men har du ikke et behov for ligesom at forholde dig til den del af det? At der kommer noget, jeg faktisk kan forberede mig på her. Der er noget, jeg ved kommer til at ske. Jeg kan forberede mig på det. Jeg kan ændre nogle ting i samfundet derfra, hvor jeg sidder med den position, jeg har, og med den viden, jeg har om det, hvor jeg kommer til at ende lige om lidt. Jo. Eller på et eller andet tidspunkt. Jo, det har jeg meget behov for. Og det er meget interessant, du siger det der med, at jeg selv kommer til at være i den situation. Fordi det, der er det største drive for mig, det er jo, at jeg kan ændre den. Det er for nogen, der er i den position nu. Altså, det er ligesom om, det er nemmere for mig at sige, jeg vil gerne hjælpe de mennesker, som lever med et handicap nu. Men jeg ved jo godt, at om 10 år er det måske mig selv. Man kan i hvert fald sige, at noget, jeg har lært i de efterhånden mere end 10 år, jeg har haft diagnosen, det er, at det kan godt være, at det er svært at bede om omsorg, men det er sværere at få omsorg, hvis du slet ikke prøver at bede om den. Så det er svært at få den omsorg fra omverdenen, hvis man ikke bare prøver at bede om den. Og hvad kan vi så gøre ved det? Det er jo så spørgsmål. Det næste spørgsmål, ikke? Fordi hvordan indretter man ligesom samfundet, også efter mennesker med handicap, så både de synlige og de usynlige, men sådan så vi bliver mere inkluderet alle sammen, og på den måde også måske får de samme muligheder, og at alle har det samme syn på alle. Og jeg ved, det er noget, det der med syn og menneskesyn, og at vi skal, altså det er ligegyldigt, om du mangler en fod, en arm er brun eller gul, eller det ved jeg er noget, du har. Du har et menneskesyn, som er meget bredt og åbent og accepterende og inkluderende. Men hvad med sygdom og handicappet og den måde? Ja, altså der tror jeg, vi kan gøre rigtig meget politisk. Og så ved jeg, at der er nogen, der vil sige sådan, om det er noget i samtalen og kulturen, der skal ændres. Ja, men hvor skal de ændringer komme fra? Og der synes jeg bare, at politisk er et rigtig godt sted, at de ændringer kan komme fra. Jeg tror, at hvis man hele tiden går rundt og føler sig som en byrde for samfundet, fordi man godt ved, at man koster meget i medicin, at man koster meget i, at man som folkeskoleelev skal have nogle særlige støtteordninger for at kunne gennemføre folkeskolen, at man som gymnasieelev har brug for lidt mere tid, og derfor måske skal gå 4 år i gymnasiet i stedet for 3, så tror jeg, at man går rundt og føler sig som en byrde, og det mener jeg er et politisk ansvar at sørge for, at det skal folk ikke være. Jeg skal bare lige høre dig helt kort. Hvad er for dig forskellen på at være syg og være handicappet? Jeg forstod det ikke rigtigt før. Nej, men jeg ved heller ikke, om jeg selv forstår det. Men jo, jeg tror, at forskellen er, at hvis man er handicappet, eller lever med et handicap, så har man en funktionsnedsættelse. Altså, så er der noget, man ikke kan. Ja. Hvor at hvis man er syg, så er der bare lige... Jeg kan godt høre det, når jeg selv siger det højt. Hvis man er syg, så er man bare sådan lidt træt. Synes du, dit svar på det her spørgsmål kan sige noget om vores sådan, generelle holdninger til mennesker med handicap? Det synes jeg virkelig godt, det kan. Det synes jeg virkelig godt, det kan. Og det skøre er, at jeg har ikke selv tænkt over det på den her måde, før at jeg sagde ja til at lave den her podcast. Og så har jeg faktisk tænkt virkelig meget over det. Fordi det er jo rigtigt nok. Det er jo også noget pjat. Det er jo bare svært, hvis dig, som så åbenlyst har et handicap. Ja. Jeg ved godt, det er ikke et synligt handicap lige nu for de fleste mennesker, men det er et handicap. Og du vil ikke vedkende dig det. Det er det.
Så hvordan i alverden skal vi så som samfund kunne vedkende os noget, som du, som har det så åbenlyst inde på livet, ikke vil? Men det synes jeg er et sindssygt godt spørgsmål. Efter at jeg skulle begynde at forberede mig til den her podcast, så er jeg begyndt at øve mig i at gøre det. I det små. For eksempel så træner jeg hver onsdag nede i Nørrebro fysioterapi på sådan en sklerosehold, og dem, der træner lige efter os, det er sådan en CrossFit-hold. Så det er sådan nogle meget stærke mennesker, fysisk stærke mennesker, som skal træne lige efter os. Og det har jeg sagt til dem, sådan, hvordan har I det egentlig med, at I står jo og kigger ind på os handicappede, der træner. Mm. Det var også grænseoverskridende for mig at sige til dem. Men de var sådan, vi er så misundelige på jeres træning. Så var sådan, det kan jeg ikke forstå. Men det er jo noget andet. Men jeg synes virkelig, det er et godt spørgsmål, fordi jeg burde jo sætte mig selv først i de ting, som jeg gerne vil gøre op med. Det burde vi alle sammen. Ja, præcis. Og jeg synes virkelig, det er rigtigt, at det siger rigtig meget om, hvordan vi som samfund ser på og tænker om handicappede. I hvert fald også, hvordan... Altså, det var også virkelig sådan et spejl på mig selv. Altså, det var sådan min egen blinde vinkel. Okay, Rosalund, hvordan kan du simpelthen bare stå på Folketingets talerstol og sige, at vi skal have respekt for mennesker med handicap, og mennesker med handicap er lige så meget mennesker som alle os andre, samtidig med, at jeg distancerer mig fra det. Det er jo så skræmmende. Altså, det vil jo svare til, at jeg ligesom stod med et eller andet, hvad ved jeg, loven om straf for digitale krænkelser, og sagde, når man de der kvinder, men jeg er jo også selv en kvinde. Det er jo sådan, der er jo ingen andre situationer, hvor jeg vil distancere mig. Og det altså fra noget, jeg selv er og har og lever med. Og det er så interessant, synes jeg, at jeg gør det i den her sammenhæng. Og det synes jeg virkelig var sådan der spejl, Rosa. Ja. Kæmpe spejl. Ja, og altså, jeg har det jo på samme måde, for jeg får jo også lidt gåsehud nu, fordi jeg kan jo godt sidde og tænke, ja, det skal Rosa gøre, og give det. Men for jeg har det på samme måde selv jo, så derfor kan vi godt have den her samtale, og begge to sidder og have det lidt skidt med det, fordi vi godt begge to ved, at det er ikke den måde, man skal løse det på. Præcis. Det er at tage ansvar for der, hvor man er i sit liv, og der, hvor man er blevet placeret, og det, man fejler, eller det, man er, eller det, man har, og så arbejde med det. Det er det. Og tak. Det er svært. Tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte, og tak for spejl. Det lyder på mig, som om Rosa er i gang med at komme til en forståelse af, at sklerose er et handicap, men også hvor kompleks en størrelse handicap egentlig er. For nogle gange møder hun barrierer i sit liv, andre gange gør hun ikke. Men det er jo ikke kun, når man lever med det, at et handicap kan være forvirrende. Jeg har ladet mig fortælle, at der er mange måder overhovedet at forstå handicap på. Derfor vil jeg nu ringe til handicapforsker Mie Mohr Andersen fra Videnscenter om handicap. Jeg tror, vi skal have en lille snak om handicapdefinitioner og barrierer. Det er Mie. Hej Mie, det er Felix Schmidt. Hej Felix. Hej, tak fordi du lige havde tid til at bruge et par minutter på os her. Jeg har jo sluppet Rosa Lund for ikke så længe siden, men der er lige nogle spørgsmål, jeg stadigvæk har, som du måske kan hjælpe mig med at få svar på. Det er jo faktisk sådan, at i løbet af det her interview, som Rosa og jeg, vi var i gang med, så gik det jo op for os begge to, at vi begyndte stille og roligt at ændre lidt på vores sådan forståelse af, hvad handicap egentlig var, og blev begge to faktisk også lidt i tvivl. Så det håber jeg, du kan hjælpe med at kaste lidt lys over. Ja, jamen det er rigtigt. Det kan godt være lidt forvirrende. Der findes egentlig en del forskellige definitioner, men der er måske sådan lige nogle hovedsageligt, der i hvert fald er meget aktuelle. Og måske den, der er allermest aktuel, det er den, man vil kalde for den medicinske forståelse, at det er et handicap. Og det handler egentlig om, at der er rigtig mange, som der tidligere og egentlig også fortsat i Danmark har sådan en forståelse af, at handicappet er knyttet til den enkelte. Altså at det er den enkelte, der ligesom er bærer af en funktionsnedsættelse, og at handicappet sådan bor i den enkelte, kan man sige. Ikke? Og det vil også sige, at måden man jo så vil behandle et handicap på, det vil være sådan, at man tænker, at den enkelte skal fikses på en eller anden måde og repareres eller behandles. Så det mangler ligesom samfundsdelen, kan man sige. Ja, det er sådan, lyder som sådan noget, man lærer på et lægestudie eller medicinstudie. Ja, lige præcis. Så det er også derfor, den hedder ligesom den medicinske forståelse. Det er fordi, det er en forståelse, der rigtig meget bor
i lægeverden, hos måske også fysioterapeuter, i hvert fald tidligere meget har boet der, og så mange af dem, der arbejder med kroppen og med hjernen, kan man sige. Sådan et objektiv forståelse af det i hvert fald. Mm. Men det må jo være sådan de mere forbigående handicaps, altså det, man støder ind i, og som går væk igen. Nej, altså man kan sige, det der egentlig jo er ved handicap, det er jo typisk sådan en netop ikke er forbigående, men noget, der egentlig bliver, altså sådan noget som cerebral parese, og som der er spastisk lammelse, eller Down-syndrom, eller sådan nogle ting, hvor der har man tænkt måske tidligere, at hvis der er noget med en arm, der driller lidt, eller et ben, der driller lidt, som mange vil sige, altså så vil man kunne gå ind og operere på armen eller på benet for at se sådan, kan du nu gå lidt bedre, hvis vi forlænger dine sener, eller vi gør et eller andet, så du kan se mere normal ud på en eller anden måde, og vi kan operere dit handicap væk, eller et eller andet. Har man tænkt det lidt som tidligere. Så er der lige præcis kommet sådan et oprør mod denne her forståelse, sådan en mere social forståelse, hvor man måske så er gået hen og lavet sådan en direkte modpol til den medicinske forståelse, som der så er en mere social model at tænke handicap ud fra. Som der lidt bliver den her, det er samfundets skyld, altså med, at samfundet alene skaber handicappet, og at løsningen ligger i at lave alle de her nogle samfundsforandringer, så alle ligesom kan være med. Så det er ligesom den diametrale modpol, kan man sige, ikke? Som der jo så ikke så meget har den enkelte med i ligningen, men mere sådan har samfundet som omdrejningspunkt. Ja, den er måske lidt nemmere at forholde sig til på en eller anden måde. Tænker jeg, at den er svær at opnå, men det giver jo god mening, at det er samfundets skyld mere, end det er den enkelte. Fordi den enkelte er jo bare den enkelte, og man lever, og man bliver født, som man nu engang er jo. Så det er jo langt de færreste, der ligesom opfatter sig selv, tror jeg, som anderledes, før der er nogen, der gør dem opmærksom på det. Ja, lige præcis. Altså, det giver i hvert fald rigtig god mening at have samfundet med i ligningen. Men man kan sige samtidig så, synes jeg jo i hvert fald også, det giver jo også mening at have den enkelte med i ligningen, og måske have dimensioner af begge verdener med, som jo netop FN's relative forståelse bærer præg af, fordi det giver jo heller ikke måske så meget mening med, at hvis man netop har et handicap og har brug for noget lægelig assistance, hjælp, behandling, at lægen så ligesom siger, det er ikke mit bord, fordi det er jo samfundet, der skal hjælpe dig. At man ligesom lægger et ansvar begge steder, kan man sige. At der ligger noget i den enkelte, man kan gøre, men der ligger rigtig meget også i samfundet. Så det er ligesom balancen mellem de her to, på en eller anden måde, der giver mening i sidste ende, set ud fra mit perspektiv i hvert fald. Men det er jo måske også det, der forvirrer billedet lidt, kan jeg forstå. I hvert fald hos Rosa, og måske også lidt mig selv undervejs i, i den her samtale, vi har haft. Fordi hvad er forskellen mellem at være syg og være handicappet? Altså at få stillet en medicinsk diagnose, og så ligesom skulle proppe sig selv ind i kassen handicappet. Fordi da vi startede interviewet, der kaldte Rosa sig selv for syg. Hun har fået hun har fået en sygdom. Og da vi sluttede diagnosen, eller var det ikke diagnosen, da vi sluttede interviewet, der var hun mere tilbøjelig til at kalde sig selv for handicappet. Hvad tænker du om den? Jamen, jeg tænker først og fremmest, at jeg godt forstår, at man kan blive lidt forvirret over den skildring. Men hvis man skal have sådan en tommelfingerregel, så kan man måske sige, at i det øjeblik, at en tilstand bliver kronisk eller langvarig, så vil man begynde at snakke om en funktionsnedsættelse, eller det at have et handicap, kunne opleve et handicap. Så sådan noget som en sygdom som sklerose, som jo er noget, der opstår som en sygdom, men som jo heller ikke kan helbredes, men som bliver en kronisk tilstand, så vil man begynde at snakke om det som værende et handicap. Fordi man kan jo sige, at pangdangen til det at være syg, det vil jo være at være rask på en eller anden måde. Og når du har et handicap eller en funktionsnedsættelse, så kan du ligesom ikke komme tilbage, kan man sige på en eller anden måde. Så er det jo en funktionsvariation, som du skal leve med på en eller anden måde resten af livet. Man kan godt gøre den bedre, men man vil aldrig ligesom kunne komme af med den igen på en eller anden måde. Nej. Og der er også rigtig mange mennesker, der har et handicap, som der jo ikke er syge. Altså, der er jo sådan et paradoks også der, eller sådan, hvor at der er jo mange mennesker, der går rundt med, altså for eksempel folk, der er blinde eller hørehæmmede, eller der er spastisk lammelse, eller sådan, som der jo ikke er syge. De har bare en funktionsnedsættelse, eller en funktionsvariation, eller hvad man nu vil kalde det. I nogle undersøgelser, som vi har jo også dødt ind i forbindelse med tilrettelæggelsen også af det her program, der er det jo kun hver femte, der har et handicap, men mens det er sådan andre steder, så er det hver tredje eller flere, der har et. Hvor mange har egentlig et handicap, og hvorfor er der så stor forskel på tallene? Ja. Hvordan er I kommet frem til det? Ja. Altså, hvis man skal tage det sådan helt overordnet set,
så sådan en størrelse som WHO, de estimerer, at der cirka er 10-15% af en befolkning har et handicap, hvis man skal tage den sådan en helt brede definition. Og så oplever man jo det her med, at der i nogle undersøgelser optræder en masse forskellige tal, som du også siger. Og det, hvis jeg skulle give et bud på det, så vil jeg sige, at det afhænger nok af nogle forskellige faktorer. Blandt andet så handler det om, igen det her med, hvordan har man i de her undersøgelser defineret handicap? Altså har man spurgt ind til, har du et diagnostiseret handicap? Eller har man for eksempel spurgt ind til, oplever du at have et handicap? Altså fordi der kan jo opstå en forskel i, så om man vælger rent faktisk at sætte kryds i kassen, alt afhængig af, hvordan der bliver spurgt ind i de her undersøgelser. Ja, og en anden stor ting, som der også skal have en indflydelse, det er, hvilken aldersgruppe man har inkluderet i undersøgelsen. Fordi at der kan godt være ret stor variation i forhold til, hvilken aldersgruppe man har spurgt, i forhold til, hvor mange procent, der rent faktisk har et handicap. Der vil eksempelvis være færre af børn, der har et handicap, end hvis man går lidt op i aldersgrupperne, fordi mange jo erhverver sig et handicap i løbet af deres liv, kan man sige. Så der på en eller anden måde. Samtidig så er der også rigtig mange i forhold til de her mere psykiske handicap, som der måske æbber også lidt ud i slutningen af livet. Til gengæld så mere det fysiske, ligesom topper igen i slutningen af livet. Altså, så der er sådan variationer i sådan et livsspektrum også på en eller anden måde. Så tænker du, at det har betydning for, hvordan mennesker med handicap bliver opfattet og behandlet, hvordan den handicapdefinition den ligesom er? Jeg tænker, det i høj grad har betydning. Altså, det har jo stor betydning for, hvis almenbefolkningen ligesom har opfattelsen af, at handicappet er hos den enkelte, så bliver mennesker med handicap gjort lidt til nogle særlige, eller bliver stigmatiseret og gjort til nogen på en eller anden måde, der er mindre værd, eller som der kan noget mindre end alles andre på en eller anden måde. Så der kommer til at ske sådan et skred i forståelsen. Men jeg synes næsten, det der er endnu vigtigere måske, eller det spørgsmål, man bør stille, det er, at hvad gør den forståelse ved mennesker med handicap? Altså, hvad gør det for dem selv? Og vi ved fra forskningen, der ved vi, at der er rigtig mange mennesker med handicap, som der ligesom er trådt ind i det her rum omkring medicinske forståelse, som der begynder at opleve sig selv som værende forkerte og værende anderledes og ikke være tilstrækkelige, fordi de har haft mødt en professionel verden, der ligesom har haft brug for at fikse dem og behandle dem, og hvor de har oplevet, at de ligesom ikke har været gode nok, som de egentlig er, fordi de har jo brug for at blive fikset. Og det gør jo noget psykologisk ikke særlig godt for mennesker, at blive sat i den kasse. Altså det er jo en præmis, at mennesker er forskellige. Der findes jo ikke et menneske her på jorden, der ligner præcis et andet menneske. Alle er forskellige, og mennesker med handicap skal lige præcis ind i den forståelse af, at vi alle sammen er forskellige, og vi kræver alle sammen forskellige kompensationer eller ting og sager for, at vi kan deltage i samfundet på lige vilkår. Det er et skib, der skal vendes, men jeg føler faktisk, at vi er i gang med at vende det lige nu, så tak for lidt begrebsforståelse her. Det var rigtig, rigtig sødt af dig, Mi. Det var så lidt. Tusind tak for din tid. Jamen, det var så lidt. Tak skal du have. Hej. Hej. Du har lyttet til podcasten Er det et handicap? Produceret af Nossel & Co. i samarbejde med Great Minority for det centrale handicapråd. I redaktionen var Martin Merrild, Peter Græsbøl Holm, Signe Daugaard og Jakob Nossel. Mit navn er Felix Schmidt. Tak fordi du lyttede med.